Scandinavian Airlines flight SK568 approaching for landing at Copenhagen Airport, coming from Paris. Ja, mine damer og herrer, så er det vores fornøjelse at sige velkommen til København. Klokken den er gået hen og blevet 5 minutter over 5, og det er jo lige nøjagtigt det tidspunkt, vi havde lovet i henhold til vores timetabel. Og vores kaptajn har slukket for skiltet med sikkerhedsbæltet, så kan de forlade deres stol. Men lige til der bedes de venligst blive siddende og holde ryglænet og bruge